I den forgangne tid har man kunne læse i dagspressen, at den populære ugeavis Lokalposten er solgt til Fyns Stiftstidende. Else Kolsby har haft en samtale med Troels Nielsen. Troels, du har solgt Lokalposten til Fyns Stiftstidende. Hvor mange år har den været i familiens eje? Jamen det har avisen jo i 44 år. Det var mine forældre, der startede avisen. Efter at de havde købt bogtrykkeriet hernede på, som også lå på Fjordvej på det tidspunkt. Så det er jo immer væk nogle år. Hvor længe har du selv stået for driften? Jeg har selv stået for driften i 10 år, lige godt og vel. Her 1. marts, der var det 10 år siden, at jeg kom til. Ja. Er det så ikke lidt vemodigt at skille dig af med den nu? Jo, det vil det jo nok være, lige meget om det 10 eller 20 eller 25 år. Det vil jeg da sige, det er. Men altså, man skal jo se lidt fremad, og det er i det lys, som jeg vælger at se det her projekt, som jeg begiver mig ud i. Ja. Er det fordi, det går dårligt for de små blade, de små lokalaviser? Nej, det vil jeg ikke sige, det er. Det er et udtryk for, at man er nødt til at ruste sig i konkurrencen, og jeg har spekuleret meget med hensyn til kommunesammenlægning og så videre, hvad der ligesom blev vores rolle i denne sag. Og der mener jeg så, at der er vi bedre rustet ved at samarbejde, eller ved at indgå en aftale med Fyns Stiftstidende, som det er i det tilfælde her. Når nu vi bliver en større kommune, er det så din agt af Lokalposten, skal udkomme over hele den nye store kommune? Altså det gør vi jo næsten i dag, og det kan jeg ikke rigtig sige noget om, hvad der kommer til at ske i fremtiden, men altså vi kommer jo i Kerteminde og i Munkebo og sydover også, så vi dækker jo egentlig ret godt allerede i dag. Ja. Er det stadigvæk dig, der skal stå for driften her? Det er det, ja. Det bliver mig, der kommer til at være det ansigt, som folk de møder, også ude til forskellige arrangementer og hvad ved jeg. Jeg vil stadigvæk være en aktiv del af samfundet her. Fyns Stiftstidende får ikke nogen indflydelse på indhold og drift af Lokalposten? Jo, selvfølgelig gør de det. Altså, det vil jeg ikke nægte, at de gør, men det mener jeg, det er vi enige om, hvordan det skal være. Og i og med, det er også her, der kender til området, jamen, så tror jeg, man vil lytte meget til det. Det er jeg sikker på. Det vil så sige, at Lokalposten stadigvæk vil blive drevet på den vanlige gode måde, som vi er vant til. det er jeg sikker på, at den vil. Det er jeg sikker på, at den vil. Selvfølgelig, det kan ikke undgås af over tid, at folk måske vil mærke forandringer, men det tror jeg bliver til det bedre. Ja, men så vil vi ønske dig rigtig held og lykke med samarbejdet med Fyns Stiftstidende. Jo, tak for det.